Jamen, jeg står jo her i dejligt Paris sammen med vores ambassadør, Hanne, ikke, hvor vi netop deltager i det her års Eurosatory. Europa er jo sådan i hybridkrig, vi er ikke i reel krig, men vi er tæt på, ikke? Og vi som Danmark skal jo være sikre på, at vi har nogle allierede her, og en ambassadør som dig, ikke? Din opgave er jo at varetage også vores interesse hernede, og nu også specielt på forsvars- og sikkerhedsområdet. Hvordan ser du relationen her mellem Danmark og Frankrig, når vi snakker forsvar og sikkerhed? Jamen altså, for det første er jeg jo virkelig, virkelig glad for, at jeg er så talrigt, ikke? Fordi jeg må bare sige, at i de 2 år, jeg har været ambassadør her i Frankrig, der går det kun én vej, og det er, at forsvar fylder mere og mere i vores relation til Frankrig. Jeg synes virkelig, jeg kan mærke, at Frankrig står bag os, og rigtig gerne vil samarbejde med os på hele forsvarsområdet, men også på forsvarsindustriområdet. Så har jeg gode partner, både i Frankrig og så i Danmark. Det betyder rigtig meget, det med at få bygget de rigtige broer og se de rigtige muligheder. Det fylder meget her på ambassaden, og det tror jeg, det bliver ved med det. Det er også min opfattelse. Jeg vil sige, min egen oplevelse nu, specielt med den store industri, for Frankrig har jo en stor, tung industri, ikke? Også på forsvarsområdet, og Danmark har også været ude at købe fra Frankrig af. Der oplever jeg også en større interesse for, at Frankrig nu også byder sig ind på den danske industri. At man gerne vil se en relation, der går med Frankrig, ikke? Hvor man samarbejder netop om forsvarsmateriel, så det her ikke bliver en one-way ting, men faktisk en tovejs ting. Og hvordan oplever du det så? Altså oplever du også en mere åben Frankrig i forhold til industrisamarbejdet? Jamen helt klart. Jeg tror, når den franske præsident og den franske regering siger, at vi skal kunne mere i Europa, så ved de jo også, selvom de er en meget stor forsvarsnation og forsvarsindustrination, så kan de jo heller ikke det hele selv. Så er de nødt til at tænke europæiske værdikæder. Og der må man bare sige, at Danmark har nogle gode løsninger. De danske virksomheder bliver ved med at være innovative og finde på ting, der passer ind der, hvor der er behov, også i Frankrig og bredere set i Europa. Så jeg fornemmer en åbenhed og en erkendelse af, og det er også det, jeg hører fra de danske virksomheder. De siger, de fornemmer en større åbenhed, og vi ser jo helt konkret en del kontrakter også blive skrevet under. Så jeg er meget glad for, at vi er her, og viljen til samarbejde og finde fælles løsninger virkelig er til stede. Jamen, det er så dejligt, det er så dejligt. Og vi glæder os til en god aften her netop til en reception, ikke sammen med dig, ikke? Ja. Hvor vi skal nyde netop hinandens selskab og involvere netop industrien sammen med i hvert fald noget af Frankrig og noget af den europæiske industri. Tusind tak, Hanne. I lige måde. Glæder mig. Tak.